MV. Hej alle sammen, det er mig igen, Mathias MV. Jeg har fødselsdag i dag. Jeg bliver 22. Det er vildt, mand. Jeg bliver bare ældre og ældre. Ja, vi skal fejre mig. Yeah. Men ja, venner, jeg har fødselsdag i dag, og jeg tænker, så går vi i gang med en helt god Classics Q&A-video endnu en gang. Og jeg har set, I har skrevet nogle spørgsmål til mig, så jeg tænker, jeg vil så virkelig gerne svare jeres fedeste, awesome spørgsmål. Så jeg går bare stille og roligt i gang, og jeg glæder mig så meget til at læse dem. Så lad os bare komme i gang. Hvad er din bedste ferieoplevelse, du har haft? Ja, det er et godt spørgsmål. En af de allerfedeste, det var i hvert fald, da jeg var i Disneyland. Det var i 2023, var det nok. Eller 22, tror jeg. Ja, 2022 var det, men det var også mega fedt. Der var jeg ikke i Disneyland siden, da jeg var helt lille, da jeg var 5 år gammel. Og så kom tilbage, det var bare awesome, mand. Og ja, det var, altså, det er stadig en af de helt fedeste. Jeg kan også godt lide, da jeg var i Italien, og ja, i Grækenland og snakkede Rhodos og Mallorca og alt muligt. Men jeg har aldrig været i USA eller snakke det. Men det gad jeg godt på et tidspunkt. Eller Canada eller Australien og snakke det. Men Greta og sådan noget, og så Disneyland i Paris og snakke det, ja, mega fede tider. Det er en af mine favoritter. Hvad er din yndlingsfilm? Ja, den har jeg svaret på ret mange gange. Det er stadig Logan, det er en mega fed film. Men hvis jeg skulle måske sige, hvad min anden plads, hvad min næste yndlingsfilm er, så er det Wall-E. Det er en virkelig, virkelig fed, en virkelig god Disney-film. Altså, den er så rørende. Den er bare så god og virkelig sød. Så det er jo så Wall-E. Kan der ikke snart komme en Among Us i virkeligheden video? Det kunne være fedt. Jo, altså, hvis jeg nogensinde skulle lave en til, altså det kunne godt være på et tidspunkt, men hvis jeg skulle overhovedet lave endnu en, så skulle det være helt nyt og snakke det. Så kunne det være måske, jeg skulle gøre det kun med venner og snakke det. Among Us er jo ikke så stort med, som det har været der, siden coronatiden. Der. Så var det jo totalt populært, og så lavede jeg jo lidt pis med det, og lavede lidt grin og snakke det med det. Jeg har jo lavet 6 videoer med det, og jeg tænker også, det er lidt rigeligt, men det kan jo godt være måske, men jeg er ikke lige helt sikker. Men godt spørgsmål i hvert fald. Har du en kæreste, eller er du single? Jeg er single. Jeg har ikke nogen kæreste. Nej. Kan du lide at tage på ferie? Og hvilken ferie glæder du dig til? Ja, ferie er ret fedt i hvert fald. Jeg kan godt lide at tage på ferie om sommerferien og sådan noget. Det er sgu ret nice. Altså, Disneyland i Paris, det var mega fedt at snakke det. Men den næste rejse, jeg skal til, det er Greta. Det skal jeg snart med hele familien og snakke det. Så der kan det godt være, at jeg laver en lille rejseblog-video derovre, så jeg har ikke været i Greta i lang tid. Det glæder jeg mig i hvert fald til, og det bliver mega fedt. Hvad er din største drøm? Ja, altså, en af mine drømme, jeg har ret mange, men en af dem, det er i hvert fald, jeg gad godt tage til Universal Studios i Orlando på et tidspunkt. Det er en virkelig stor forlystelsespark. Der er Nintendo og verden og Jurassic World og Transformers, alt muligt, og det gad jeg virkelig, virkelig godt komme til. Og også Harry Potter Land og snakke det. Så jeg håber en skøn dag, jeg kan det. Så kan jeg også lave masser af rejseblogsvideoer på det. Så det håber jeg i hvert fald. Krydser fingre på, det måske sker en skøn dag i fremtiden. Men godt spørgsmål. Hvad laver du i din fritid? Ja, udover at jeg laver YouTube-videoer, så ja, hvad laver jeg? Ja, jeg er jo nogle gange bare hjemme og sådan noget og spiller lidt og snakke det med venner og snakke det. Og så hænger jeg også ud med venner og snakke det, men jeg går ikke til noget sport eller sådan noget det. Men jeg kan godt lide at gå ture og snakke det og så hænge ud med venner og snakke det. Det er det, jeg laver. Jeg er bare hjemme og snakke det, hygger og chiller med familien og snakke det, og så hænge ud med venner og snakke det og spiller lidt og så går ret tit i biografen også og snakke det. Så det er det, jeg gør i min fritid. Hvad for nogle film i biografen glæder dig til at se i 2026? Jo, ja. Jeg har lidt nogle par stykker. Spider-Man A Brand New Day, det er Spider-Man 4. Og jeg glæder mig også til at se Super Mario Galaxy-filmen. Og så den allersidste i hvert fald, jeg glæder mig mega meget til december. Det er Avengers Doomsday, som kommer den 18. december. Samme dato som Dune 3 også, og snakke det. Men Dune, det er jeg ikke så fan af. Men Avengers Doomsday, den glæder jeg mig super, super meget til at se. Alle de gamle Avengers og X-Men, de kommer tilbage og snakke det, og Fantastic Four og snakke det, ja. Og Robert Downey Jr. som Dr. Doom og snakke det, det er totalt crazy. Og jeg ved slet ikke, hvad filmen helt kommer til at handle om, så det bliver bare spændende, ja. Så det er i hvert fald den film, jeg glæder mig allermest til at se i 2026 biografen. Og jeg skal så meget se den i premieredagen. Det kan jeg love dig for, jeg skal. Men tak for spørgsmålet.
Har du en drømmebil, som du drømmer meget om? Og hvis ja, hvilken slags drømmebil er det? Ja, altså, jeg har ikke så meget stand med biler sådan helt. Men en bil, som jeg har faktisk ikke noget imod, det er en Lamborghini. Nej, men en Lamborghini, det har jeg ikke noget imod. Så en Lamborghini, det er nok den, jeg tager så. Det kunne være, at du skulle lave en serie om den med Barrys far igen, bare hvor det er en af de andre, måske Lars. Det er også et rigtig godt spørgsmål faktisk. Altså, det var totalt succes med hævneren der med Barrys far snakket. Det kunne I virkelig godt lide, og det var også en af de allerbedste serier, jeg nogensinde har lavet snakket. Jeg er virkelig stolt af, at jeg har lavet det projekt. Men det tager lang tid at lave sådan noget der. Men selvfølgelig, der kommer stadig noget mere snakket, men det kunne også være, ja, jeg skulle måske lave, måske Lars, eller nogle andre spin-off-serier snakket. Hvem de var snakket, eller hvordan de var snakket. Altså, det kan være hvad som helst at snakke. Så Lars, det kan godt være, at jeg overvejer at lave det på et tidspunkt. Godt spørgsmål. Hvornår har du tænkt dig på at flytte hjemmefra? Ja, det er faktisk også et godt spørgsmål. Det kan være, når jeg fylder 24-25 max og snakke det. Jeg er ikke lige helt klar til det endnu at snakke det. Men jeg har i hvert fald tænkt, jeg har lige lidt endnu. Bor stadig hos mine forældre og snakke det. Jeg skal lige have overskud og være klar til det og snakke det. Men på et tidspunkt skal jeg. Men godt spørgsmål. Nå, næste spørgsmål. Hvad er din mening, at der kommer en Minions film 4? Ja, altså det er faktisk 3'eren, der kommer, men det er lige meget. Jeg synes, det er lidt latterligt, at de begynder at koge suppe i det, altså lave alt for mange, altså Illumination, ja, det er i hvert fald den eneste måde, de kan tjene penge på, det er at lave de Minions-film og gro så meget, der bare kommer så mange. Og den nye 3'er, den handler om, altså noget helt andet, altså de Minions, det er nogle helt nye Minions, man har aldrig set før, de er ikke engang samme gro. Den handler bare, at de skal lave en film, og en monsterfilm og snakke det. Det er lidt, jeg har set traileren, jeg synes ikke, den ser særlig god ud. Det kan godt være, jeg springer faktisk den over. Vi må se, men godt spørgsmål. Disneyland eller Universal Studios? Hvilken en vil du helst besøge? Helt klart Universal Studios. Disneyland, USA gad jeg også godt, men jeg vil stadigvæk virkelig gerne til Universal Studios. Det har jeg ikke prøvet endnu, og især den i Florida, den er kæmpestor. 3 parker og sådan noget. Jurassic Park og Simpsons og Harry Potter og Nintendo World. De har bare næsten det hele, mand. Så det gad jeg virkelig gerne prøve. Så jeg tager helt klart Universal Studios. Hvad er dit yndlingsdyr? En af mine er krokodiller. Ja, min er faktisk alligator faktisk, så det er sgu meget, meget tæt på det. Sådan en, så ja, en alligator, det er nok en af mine yndlingsdyr. Jeg kan også godt lide aber og sådan noget. Og næsehorn og elefanter og snakke det. Men jeg tror, jeg er klar. Men jeg tager selvfølgelig alligatorerne der. De er sgu meget badass. Jeg kan også godt lide slanger. De er også nøjeren. Men ja, alligator. Godt spørgsmål. Hvor gammel og høj er du? Ja, jeg er jo lige fyldt 22, så det er sgu meget fedt. Og hvor høj er jeg? Ikke. Sidst jeg målte, så jeg tror, jeg er sådan 1,65. Ikke så særlig så meget højt, men hey, en højde er en højde. Så det der er 1,65. Kommer der flere challenge-videoer? Det gør der nemlig til foråret, så vil jeg lave en vild, sindssyg challenge-video, som jeg ikke har gjort lang tid. Men jeg kan faktisk godt lige afsløre den lidt, faktisk. Jeg vil faktisk lave en video, hvor jeg starter til København, og så går hele vejen til Albertslund og snakke det, til Hestehøje og snakke det. Det er sådan 15 km challenge med venner faktisk. Jeg skal ikke gøre det alene, også med venner og snakke det. Og så er der bare regler med ingen transport, kun at gå, og derhen til målstregen og snakke det, og se om det kan lade sig gøre. Så det bliver et stort, fedt projekt at snakke det, og det glæder jeg mig super meget til, og det gør mine venner også at snakke det. Så det er den næste challenge, jeg skal lave, så det bliver bare mega fedt. Så I skal regne med til foråret, så kommer der en vild challenge med det. Har du planer om andre store projekter i fremtiden? Ja, selvfølgelig. Jeg vil gerne lave serier og snakke det til YouTube og snakke det, og så andre projekter, sådan alt. Det er sgu et godt spørgsmål, altså. Det eneste, jeg ved bare i hvert fald, hvad jeg kommer til at lave i fremtiden, jeg skal flytte hjemmefra og snakke det, og så selvfølgelig lave noget helt noget nyt, også lave noget andet på kanalen, og så sådan noget nye videoer, challenge-videoer og sådan noget igen og snakke det, og nye serier og snakke det. Det er nok det eneste, men jeg har ikke super mange planer lige endnu med projekter og snakke det, hvad jeg skal snakke det, men det kommer senere sådan i fremtiden. Men jeg skal snart i hvert fald lave nogle nye sketches, videoer og snakke det, og nye serier og snakke det, når det kommer til at snakke det. Og det glæder jeg mig super meget til at lave. Og tak for spørgsmålet. Nå venner, det var alle spørgsmål, jeg kunne finde og snakke det, så
Tusind tak, venner, for I gad at skrive og snakke det. Virkelig fede spørgsmål igen at snakke det. Og ja, nu fylder jeg 22. Det er sgu ret vildt altså. Og jeg har lavet YouTube siden, jeg lavede det i 2017. Vi er 2026 nu, så det er 9 år siden, mand. Jeg lavede YouTube i 9 år, mand. Oh my god, mand. Det er jo næste år, så er det 10 år, mand. Det er jo sindssygt. Tiden går virkelig stærkt at snakke det. Ja, altså, jeg er bare glad for det, jeg kan lave, og I kan lide at se det og snakke det. Og det gør mig også glad at snakke det. Så tusind tak, venner, for I så med i den her video. Like og abonner og snakke det. Så ses vi bare næste gang, venner. Så have en rigtig god dag. Vi ses. Hej hej.